France Gall propetiserer på Bordisson. En kvik lille munter sag, som altså vinder af 1965-årgangen. Og det ved jeg ikke, om der er noget at sige til det. Forholdsvis kendt nummer, som jo også var med i det der store Congratulations Show, hedder det, fra 2005, hvor den så ikke kom så højt. Men den var dog med, så den bliver også betegnet som en af dem, man kan huske. Kan du huske den? Jeg kan godt huske den. Ja. Det er, for mig er det en rigtig klassiker. Det er jo nok den første moderne Grand Prix-vinder. Ja, altså, den kunne noget i modsætning til mange af de andre sange. Ja, lige præcis. Og det var lidt overraskende, at det der stive jakkesæts-jury, folk, der sad rundt omkring i Europa, de faldt for den unge pige der, som ikke sang specielt godt på scenen. Der var mange falske toner. Men hun kunne et eller andet, ikke? Ja, lige præcis. Der var et eller andet der. Der var noget moderne over det, ikke? Og så den lille skønhedsplet, og så den typiske midt-60'er frisyr, som hun havde på hovedet der, ikke? Så der og så vidste komponisten Serge Gainsbourg jo også, hvad der rørte sig, ikke? Altså, han var jo på forkant med det hele, og der har han jo været, vil jeg sige, adskillige gange sidenhen, ikke? Altså 2 år senere, bum, bada, bum, var måske noget af det samme, men det var der også en, der gjorde sig bemærket. Og hans bidrag i 1990, hvis nogen der kan huske det franske bidrag, Black and White Blues. Ja. Eller var det Black and White? Nej, det var med hende der Osyl der, som blev nummer 2. Det var jo altså også et bidrag, som virkelig var noget, man ikke var vant til at se i Melodi Grand Prix. Som også var moderne, med noget nyt. For sin tid var det jo var det også et moderne bidrag, hvis der er nogen, der kan huske det. Ja. Så han har været op på beatet hele tiden, ham der, Gainsbourg der, selvom vi også i en sted kunne se. Han var lidt kontroversiel, og det endte så også med et brud mellem de to. Men altså, tilbage til 65. Ja. Hvad synes du om årgangen? Vi lovede jo, at vi ligesom ville sige lidt om selve showet. Ja, showet, var det et show? Det ved jeg sgu ikke, om det var. Det var nærmere en koncert med en konferencier, der annoncerer, nu skal vi høre dette nummer. Og så havde vi en pointtavle til sidst, og så en indsang, der blev sunget en gang til. Ikke? Der var sgu ikke meget tv over det her. Det virkede meget, for mig virkede det meget som en radioudsendelse, hvor man bare stillede kamera op. Lige præcis. Ikke? Der var ikke noget, visuelt var der ikke ret meget guf for øjet der. Nej, så det var der ikke. Og når det samtidig heller ikke er verdens bedste sange, der måske var med i 65, så virkede det også som et meget kedeligt år. Altså et år, man bare springer over. Okay. Er det ikke noget, du husker? Det er ikke noget, jeg husker specielt godt. Kan du nævne nogen sangs overhovedet? Ja, altså Italien fik en femteplads, tror jeg det var. Og den synes jeg har, den er gammeldags af helvede til, men jeg synes faktisk, det er en rigtig fin stemning, en rigtig fin ballade. Udo Jürgens var jo midt i hans som vi ikke havde med her i indslaget her, men det var jo rigtig nok, han havde jo 3 sange i træk, hvor han så vandt for tredje gang. Det var som du mener lignede hinanden rigtig meget. Nej, jeg synes godt nok, at det er det er 3 meget enslydende sange. Jeg kan næsten ikke skille dem med de 3. Han var så ikke lige med i indslaget her, men det er da rigtig nok. Han sad der også ved klaveret ved Napoli. Han ved klaveret der og skruede en 4. plads, så den synes jeg også er god. Okay. Ellers kan jeg faktisk ikke sige ret meget om nogle af de andre sange. Nå. Jeg må sige, at jeg har jo en klar favorit fra 1965, og det er det britiske indslag, som vi også er inde på. Cathy Kirby's I Belong, synes jeg klart overstråler de andre sådan rent hit mæssigt. Jeg synes klart, det er den, man husker bedst, og det er en fin lille sang. Og jeg synes også, sådan, hun rent udstrålingsmæssigt har noget at byde på. Så Storbritannien klar etter for mit vedkommende, men de fik jo som sædvanligt en af de der anden pladser. Det var ikke den første, der var flere. Nå, det var 1965, Carsten. Ja, der er mere at sige til det? Nej. Nej. Så må vi så se i næste udsendelse. Jeg tror, vi skal lidt frem i tiden næste gang, med lidt farver på drengen måske. Nu må vi se, hvad det er. Nu må vi se, hvad teknikken kan byde på. Nu må vi se. Ja. Men sådan så det altså ud anno 1965.